sådan for eksempel, og havde svært ved at se sin vej ud af den her situation. Og det eneste budskab, han havde, lige det var, at jeg skal nok være der for dig, og hvis kun der eneste dag kan gøre det, at det går et lille skridt tættere mod dig. Så det er det, vi vil starte.